Hvem er farmand? Er han kørt på arbejde? Han skulle have været ham, men jeg ved ikke. Der kommer vi en anden, der har brug for det. Det er altså for let, det der. Ja, det er super god måde. De kommer altså. Ja, hvorfor ikke? Det er stærkt. Det er twist, det er ikke rigtig godt. Jeg tænkte også på at tage blomsterne hjem til dig i dag, når jeg har nået det ikke. Nej, det er jo sygt. Nå, er du på? Ja, ja. Eller lige stille. Det er det.
Oh, God, I have to go.